forgæves. En lukket mund, hvor tænderne stikker ud. En lille mand, en mægtig kraft fra kæmpernes fjerne land. Du kan ikke styre ham, du kan ikke gøre ham noget, og han vil aldrig gøre dig ondt, aldrig gøre dig ondt. I en anden tid, på et andet sted, er der en lille fyr, som du kan lege med. De kalder ham far. De kalder ham. De onde tror, at Quark er manden, der kan hjælpe dem. Men han driver den hurtigt fra forstanden, for Quark er ikke nem. Han leger med de sjove ting, og spiser dem, hvis han er sulten. Følger sin egen vej gennem dagen, gennem sit liv. Du kan ikke styre ham, og du kan ikke gøre ham noget, og han vil aldrig gøre dig ondt, aldrig gøre dig ondt. I en anden tid, på et andet sted, er der en lille fyr, som du kan lege med. De kalder ham far. De kalder ham far. I en anden tid, på et andet sted, er der en lille fyr, som du kan lege med. De kalder ham far. Du kan